En stor del af de forundersøgelser, der blev lavet, det var også i forhold til bæredygtighed. Hvordan gør vi det bedst? Konklusionen blev, at bæredygtighedsmæssigt, men også investeringsmæssigt, så var den løsning, som vi nu ser her bagved, var den billigste. For vores del har vi leveret et Veholite-rør, som er et letvægtsrør. Det er også et rør, der kan leveres i lange længder, tilpasset det konkrete projekt, og det kan svejses sammen på stedet. Det betyder, at det er mere bæredygtigt at producere end et tilsvarende massivt rør. Det betyder, at det er mere bæredygtigt at transportere eller håndtere på grund af den lave vægt. Det, at det er et helt system uden samlinger, gør, at man kan forvente en levetid på mere end 100 år.